Jesper, er du klar? Er det ikke blevet tid til en julesang? Så spot af sin julepøl minder mig om en drøm, som jeg hed sidst jeg blev fyldt. Hey da, nu er det dagen med sange, dagen med fred og tid til kærlighed og julelys fra sidste år. Nu er det endelige jul. Nu er det Yes, sir.